Nogle søndage er der børne- og familiegudstjeneste i Helligåndskirken. Her har vi fokus på, at alle kan opleve gudstjenesten sammen, ung som gammel. Salmerne er sådan, at alle kan synge med, og i stedet for at præsten står på prædikestolen, kan børnene komme helt tæt på og se billeder, som bibelhistorien udvikler sig. Kommer du op så? Så skal du prøve at tage det som er nede i kassen og vise til alle sammen. Det er nemlig det der, det er en vaske. Og den der due, det var Helligånden, og den stemme, der lød op ovenfra, det var Guds stemme. Og stemmen sagde, det her, Jesus, det er min egen søn, som jeg elsker rigtig, rigtig meget. Og ham skal Efter fællesskabet i kirken samles vi til en sjov aktivitet, som kan være alt fra en tryllekunstner, en kreativ opgave og selvfølgelig tøndeslagning til fastelavn. Babysalmesang er meget populært, og i Helligåndskirken er det ingen undtagelse. Børnene nyder nærvær, musik og bevægelse i kirkens flotte, lyse rum. Derudover samles familier til fællesspisning og samvær en aften om måneden i fredagsfamilien. Et åbent og givende fællesskab mellem børnefamilier i sognet.